For anden gang er hellestedet for byens hjemløse og misbrugere i Vester Voldgade nedbrændt. Seneste gang var tilbage i november måned, hvor hele stålskuret og møbler udbrændte. Dermed er det anden gang, at hellestedet totalt istandsættes efter en alt ødelæggende brand. Når hellestedet vender retur efter reparation, vil det være med installeret sprinkleranlæg, der skal sikre, at eventuelle fremtidige brande vil aktivere en automatisk vandstråle, så skaderne vil kunne begrænses.